Jeg hedder Jens Gårdbo, og jeg står i spidsen for en spændende rejse, hvor vi tager til Barcelona, ned gennem Penedès, igennem Tarragona og ind i Priorat, det mytiske, vilde Priorat, som producerer de vildeste vine også. Så ja, det her det er en vintur, men det er ikke kun det. Det er også det landskab, vi skal igennem. Det er også det, vi skal spise sammen. Og så er det i alt også det, vi er sammen om. Jeg er voldsomt motiveret til at skabe stemning, fornøjelse og samvær og alt det, vi skal dele på denne meget spændende tur til oktober til det østlige Spanien, Catalonien.